Spøgelen. Hej, velkomne skal ni være. Velkomne skal ni være til Spøgelen. Mit navn er Kirsten Tobias, Psychic Medium, og jeg er et ægte Psychic Medium. Jeg kan snakke med de døde, jeg kan læse tanker, jeg kan se ind i fremtiden og tilbage tiden. Ja, men i kveld så skal vi fokusere på dem, som virkelig behøver din hjælp. Spøg. Ja, for det er svinedyrt at leve på den andre siden. Nu har det blevet dags for en reportagerejse. Følg med på en rejse ind i dødsrige. Reportagerejse. Jeg befinder mig hjemme hos Marianne Lundemarke og hendes 2 veninder. Vi skal gøre en seance og se, om vi kan hitte en avliden slægtning til, okay? Jeg må nu koble op mig. Ander, det er Kirsten Tobias, Psychic Medium. Dummes, villes, ikke kvantumes. Jeg får en svag signal af en mormor til nogen af jer. Jeg kan ikke sige, hvad hun hedder, men det kendes som, at hun er det mindst en eller flere vokaler i sit fornavn. Er det nogen af jer, som er den mormor med en eller flere vokaler i sit fornavn? Ja, du er det? Ja. Ja, hvad heter din mormor? Margareta. Margarete. Er det dig, vi snakker med, Margarete? Ja, det er Margarete. Hun svær det. Hun siger, at hun vækker over dig. Lille Marianne tykker om dig. Margareta. Ja. Margarete siger, at hun behøver penge. Hun beder dig sætte ind 800 kroner på mit konto i Jyllandsbanken, så kan jeg gøre en overføring, en mental overføring. Er du med på det? Ja. Perfekt. Du skal jeg forsøge nu få frem anden af din mormor i rummet. Ja, titta bare op i taket nu, så skal vi se, om vi får frem din mormor. Ja, bare op. Men titta op i taket for helvede. Det er jeg. Mig, Britte. Margareta. Helvede, jævla. Viser respekt for de døde og ikke chatter om namnet. Vad fan håller ni på med? Hvem er du? Ja, det där är Anton, min son. Ja, vi havde en seance med din gamle mormor, men den brøt, når du tændte lampen. Alltså med en Buttericks-docka. Okay. Så nu ved du mere om spøgen end jeg. Har du godt Hogwarts? Er du kompis med Gandalf? Kan jeg sige, hey, det er jeg, Anton og Gandalf. Vi kan alt om spøgen. Det er ikke min dokke. Det er noget, som din mamma holder på at leke med på nætterne. Nu räcker det. Nu står du ut härifrån. Men helvede! Hvad helvede? Jävla idiot! Du må betale denne 800, det lover du. Lille Gandalf. Ja, ni såg ju själva tydliga beviser. Nu ska vi se hur det går med innesamlingen. Men hvad helvede, nu er det mindre, end vi bøjer for helvede. Kolde kroner får den på dette. Nej, nu stænger vi slussene, nu er det bare cash som gælder. Ja, det var alt, vi havde at bjude på her i Spøgelen. Glem ikke bort, at du kan blive spøgforælder. Det er bare at flæske ind cash på mit konto. Spøgelen.